Ja. Der er en gang der her, hvor vi har taget en video af sådan en tog, der kører forbi på den måde. Mm. Og der er ny en. Hvad med at gå ind i toget, hvis det er? Trippeltog. Shit, den er lang. Kommer. Ikke filmtoget. Jo, det gør den. Hvorfor egentlig? Uhøfligt. Er det for over for lidt? Han der sidder forrest. Jeg tror, det var det samme tog. Det kan det godt være. Kom nu, bror. Toget kommer.